Altså man kan jo sige, at det vi har gjort i første omgang, når vi går i gang med sådan et projekt, det er jo sådan set at dykke ned i at forstå, hvad er det egentlig, eller hvad er det politikeren gerne vil med Odense. Og der kan man sige, at der er Odense Letbane et meget vigtigt værktøj i den udvikling. Odense Letbane er jo en, vil jo blive sådan en slags ryggrad i byen, som binder den sammen på tværs. Udover det, så har vi været ude og interviewe folk i Odense, og det er altså både borgere, og det er gæster, det er turister, som har været der, de er blevet interviewet på gaden, og vi har hørt fra dem, hvad er det, der skal til for, at de får et transportmiddel og en letbane, som de har lyst til at bruge. Og det, man kan sige, det spørgsmål, som måske vi har haft som bedst, sådan afføret de bedste svar, det var egentlig et spørgsmål, som hedder, hvad er den gode rejse? Hvad er den gode rejse for dig? Så begynder folk sådan at komme med ord, som siger, jamen det skal være effektivt. Det skal bare være let. Det skal være behageligt. Det skal være rart. Det skal være roligt. Man skal kunne tale sammen. Den slags ord kommer der så fra folk, og det er noget, man kan bruge, når man skal skabe en identitet og en letbane. Hvad er det i virkeligheden, der er vigtigt for folk, for at de kommer til at holde af den her? Ja, det vi har fundet ud af, er, at de vigtige værdier, som vi skal have lagt i det her projekt, det er, at den skal være rolig, den skal være effektiv, den skal være urban, og den skal være let. Hvis vi kan opnå det, hvis det er de ord, som folk vil sætte på den, når de bruger den, så tror vi på, at vi kan få skabt en rigtig, rigtig god letbane for Odense. Altså man kan sige, det vi samlet set vil, det er jo, at vi vil gerne skabe en letbane, som er lige frem hele vejen. Det er sådan set det, vi har identificeret. Og det vil sige, lige frem, det betyder jo nem at bruge, nem at forholde sig til. Og hele vejen betyder, at det er altså noget, vi skal arbejde med rigtig mange år frem på at få lavet en letbane, som folk rigtig holder af, og som egentlig løser det, den skal. Den skal være rar at bruge i det daglige. Det skal være en lille forbedring for mange mennesker, som bare gør Odense til en bedre by. Så derfor har vi identificeret det brandløfte. Samtidig er det jo vigtigt, når man laver et projekt som Odense Letbane, det bliver noget, som borgerne kommer til at holde af, i hvert fald der er potentiale for at holde af, og som samtidig ikke bare er en letbane, som kunne ligge i enhver by i Danmark eller i Europa, men det skal være Odenses letbane. Det er helt essentielt. Og vi har også været ude og gå i byen og se på materialer og farver og den slags. Man kan sige, Odense er jo en by med i gode materialer på rigtig mange måder. Der er teglsten, og der er meget fine belægninger på fortovet, og det er vigtigt, når man så lægger så stort et element ind som en letbane, at den rent faktisk passer ind. Og samtidig så skal vi jo have den her fremtidsvision med. Det, at man gerne vil skabe et nyt Odense i en eller anden forstand, men stadigvæk skal have det gamle med. Ja, man kan sige, når vi arbejder med farver til et projekt som Odense Letbane, så er det jo det er ikke smag og behag. Det er ikke, hvad vi sådan umiddelbart synes er en pæn farve, eller hvad der er moderne lige nu. Det handler om at finde nogle farver, som man på en eller anden façon kan spejle sig i Odense. Og i starten her af projektet, for da vi arbejdede med det hele indledningsvis, der arbejdede vi især med to retninger. Den ene var en relativt moderne retning, som meget tog inspiration fra moderne arkitektur med beton og stål og glas og alt det her asfalt, som er nogle af de materialer, vi bruger meget. Og så havde vi en anden farveskala, som mere lænede sig op af det, vi kender fra Odense. Altså i mindre grad tegnede det nye, moderne Odense, men måske mere tog fat i det lidt mere historiske. Og det var at se på også på arkitekturen i Odense med de røde tegl og de gule klinker, som man jo ser overalt i byen, og som er sådan meget, hvad skal man sige, sådan signatur for Odense i en eller anden forstand. Og dem holdt vi op imod hinanden og arbejdede med, og nåede så frem til, efter forskellige
test. Vi havde nogle kæmpe store farveprøver, som vi stillede ud i Odense og prøvede at finde ud af, hvad for nogen passer ind, og hvad for nogen føler man et eller andet sted passer, ja, er rigtige til Odense. Og via den proces, der fandt vi så ud af at gå med en rød, inspireret af de her tegl, men dog moderniseret. Og så en base, som i en eller anden forstand også hænger sammen med klinkerne, de gule klinker, som ligger på fortoven i Odense. Så man kan sige, at inspirationen er kommet meget fra byen, at vi vil lave en farveskala, som er Odenses farveskala, men stadigvæk knækket en lille smule over imod noget, som også er peger fremad. Man kan jo sige, at logoet i bund og grund skal jo spejle de samme værdier, som vi ellers har arbejdet med og identificeret, er det vigtige for det her projekt. Det vil sige, igen, så skal vi have et logo, som er roligt, som virker effektivt på en eller anden façon, og som har noget urbanitet i sig, og som er let. Så man kan sige, det er sådan set det, vi har arbejdet med. Og hvis man ser på sådan et logo som Odenses Letbanes logo, så man siger, det er jo basalt set et O, som repræsenterer Odense, over et L, som man kan sige repræsenterer letbane. Altså OL for Odense Letbane. Men samtidig så er O'et også formet på en måde, så man kan se det som en signatur for et letbanetog, hvor L'et så bliver tracéen. Så på den måde har det lidt piktogramkarakter, og det er jo uhyre enkelt. Så er det jo vigtigt, at det er et logo, som er effektivt, som er meget nemt at genkende. Og det er jo en helt enkel geometri i en farve, som er meget, meget tydelig. Det vil sige, den vil være effektiv på den måde, man vil kunne kende den på flere hundrede meters afstand og kunne identificere stationerne. Så man siger, logoet er jo i sin geometri, der læner det sig op af for eksempel S-togs logoet S'et, som vi måske kender, og metroens M. Det vil sige, inden for den her transportsektor, der kører man generelt et formsprog, som er meget, meget afdæmpet, men meget, meget tydeligt. O'et over L, det er et symmetrisk symbol, som står meget, meget roligt, så det har også været helt, helt centralt.